og velkommen her til verdensmesterskaberne i sabelslugning her i Lausanne, Schweiz. Tyskerne fører jo med 8 bredsabelslugninger efterfulgt af nordmændene, der sætter trumf på med 6 slugninger og en trippelbagnetslugning. Men nu er det danskernes tur, og Claus Bech Jensen. Og han lægger sin 8 cm brede arabersabel fra munden og fører den ned i halsen. 10 cm, 15 cm, 20 cm, 2 cm mere, så ligger Danmark på førstepladsen. Og se så der! Med et fast tryk, og sablen går hele vejen ned. 45 cm. Danmark vinder verdensmesterskabet i sabelslugning. Mads vinder er Claus Bech Jensen, der er jo til daglig er mediekonsulent hos Radio VLR. Hej, jeg hedder Claus. Jeg er mediekonsulent på Radio VLR. I radioen kan man rigtig meget. Tænk, hvad vi kan gøre for dig. Radioreklamer på Radio VLR. Kendskabende og effektfuldt. Og her backstage for Wembley i London står 10.000 af skrigende fans ventende på at få bare et lille glimt af deres idoler, som jo netop nu har afsluttet støttekoncerten foran 100.000 på Wembley og transmitteret til millioner af seere verden over. Og her kommer Adele sammen med Beyoncé, og lige bagefter det Bruno Mars og Rihanna. Men her kommer stjernen over dem alle. Hør publikum. Det er Christina Milo. Jamen, det er total kaos. Superstjernen Christina Milo, der er til daglig er mediekonsulent på Radio VLR. Hun vinker til sine fans, inden hun stiger ind i sin limousine. Hej, jeg hedder Christina Milo. Jeg er salgskonsulent på VLR Horsens. I radioen kan man rigtig meget. Tænk, hvad vi kan gøre for dig. Radioreklamer på Radio VLR. Kendskabende og effektfuldt. Her kommer Mette Gammelgaard i mål i ny rekordtid som vinder af New York Marathon. 1 time og 59 minutter. Den første i verden under 2 timer på maratondistancen. Hun slår både kvinderne og mændenes rekorder. Hun er utrolig. Mette Gammelgaard, der til daglig er medierådgiver på Radio VLR. 5 gange verdensmester i løb. 8 OL-guldmedaljer og rekordindehaver af både 100 meter, 400 meter og 10 km. Og nu maraton. Jamen, jamen, se hvor de hylder hende. I radioen kan man være, hvad man vil. Jeg hedder Mette Gammelgaard og er mediekonsulent på VLR. Radioreklamer på Radio VLR. Kendskabende og effektfuldt.